X99, og jeg fik ikke lige se, hvad det er for en. Men de bliver i hvert fald herinde på Jyllands siden. Sådan nogenlunde da. Og jeg vil ved på, at næste gang, at de krydser med trimaranen, så er de foran. Okay, det lykkedes så ikke helt i første forsøg at komme under den bro. Så er det XB33 og en jette, der er ikke helt lige kan huske. Og de sejler den forkerte vej. Begge to. Ja. Nå, men det ser ud som om, at strømmen er ved at vende lidt, gør det ikke det? Jeg synes, den var hårdere lidt tidligere. Det kan være, at I snart får lidt hjælp. Jeg håber i hvert fald at se dig i Svendborg i aften. Ja, det gør jeg også. God tur. Så skal der komme noget ved at vende. Det er, når Jochen Richer er på vej ud af sejladsen, tror jeg. Men lad os nu se. Ja. Jeg prøver det igen. Og nu kan man se, at Jochen Richer prøver at komme under over på den anden side af broen. Han sejlede tilbage fra, hvor han var før. The fisherman and all the equipment. So, now let's see if we will have a collision. Han skal lave en hurtig vending. Nej, det skal han. Skal op igen. Han skal blive herinde. Ja, der kommer mere vind nu generelt. Fedt. Nu sejler du igen. Nu er der vind igen. God tur hjem. Ja, giv den gas. Ja, for ja, jeg tror ikke, at han er på vej. Han ser ud, at han er ved at række noget andet op i hvert fald. Om det så er, fordi han er ved at... Nu er jeg jo ikke typen, der siger, hvad sagde jeg, men på den anden side. Han sejler i hvert fald over på den anden side af... Skal få sekunder. Ja, han lå sammen med Quantum Sails båd Jan Hansen og nogle andre, som er lysår foran nu. Så det er altså, det er et vigtigt sted det her. Det er her, man skal være skarp, hvis man gerne vil gøre det godt på Sylvester.